Jamen, godmorgen og velkommen til dette online-møde, hvor vi vil sætte lidt ord på vores bidrag til den længe ventede svarerapport, som blev præsenteret på et pressemøde i Skatteministeriet i går. Mit navn det er Ole Hertel, og jeg er prodekan for forskningsbaseret rådgivning og erhvervssamarbejde på Faculty of Technical Sciences ved Aarhus Universitet. Inden vi sådan rigtig sætter i gang, så har jeg sådan lige et par praktiske ting, jeg vil fortælle, for at sikre, at vi kan komme tilbage til jer med svar på eventuelle spørgsmål, som vi ikke kan svare på direkte her i mødet, så optager vi mødet. Efter mødet så vil optagelsen blive lagt offentligt tilgængelig, og det betyder så også, at de, som ikke har mulighed for at deltage i det her møde, de vil have mulighed for at gennemlytte og få glæde af optagelsen. Her på Faculty of Technical Sciences på Aarhus Universitet har vi leveret en del af det teknisk-naturvidenskabelige grundlag for en række af de virkemidler i svarerapporten, altså i spil i svarerapporten. Og det er naturligvis baggrunden for, at vi har indkaldt til det her online-møde. Rapporten den indeholder en række teknologier med opgjorte mulige effekter. Det relaterer sig for eksempel til udledninger fra lavbundsjorder. Det drejer sig om metan fra husdyrproduktion, forskellige fodertilsætninger. Det er relateret til udledning omkring gødning fra stald og lager, udledning relateret til gødning fra mark og anvendelse af biokul ved pyrolyse. Vi har et panel med her ved mødet, som vil kunne besvare en række spørgsmål relateret til den forskning og til status, usikkerhed og risici omkring nogle af de her teknologier, som er i spil. Og det drejer sig dels om de emner, jeg lige har nævnt, men det kan også være emner omkring den nationale emissionsopgørelse, og det kan være emner omkring kulstofbalance. Nu vil jeg bede forskerne om at lige sige 2 ord om dem selv, og hvilke emner de dækker, og jeg vil bede dem om at have kameraet tændt, så vi også lige kan se, hvem de er. Den første i vores lille panel, det er Jørgen E. Olsen. Vil du sige 2 ord om dig selv, Jørgen? Jeg hedder Jørgen Olsen. Jeg er professor og institutleder på Institut for Agroøkologi, og jeg har beskæftiget mig med et bredt vifte af de her udledninger og teknologier til at minimere dem. Det næste, det er Anne Vinding. Ja, jeg er Anne Vinding. Jeg er professor i mikrobiel økologi på Institut for Miljøvidenskab på Aarhus Universitet. Jeg forsker i mikrobiomet, altså mikroorganismerne og stofomsætning i jord, og har i relation til emnet i dag primært fokus på sideeffekter af forskellige klimatiltag. Det vil altså pyrolyse og nitrifikationshæmmer. Tak for det. Det næste, det er Anders Feilberg. Ja, mit navn er Anders Feilberg. Jeg er professor og sektionsleder på Institut for Bio- og Kemiteknologi, og jeg og mine kollegaer arbejder med virkemidler og målemetoder og modellering i relation til udledning af drivhusgasser fra husdyrgødning, både i stald og i lager. Tak for det. Så har vi Ole Kenneth Nielsen. Ja, godmorgen. Mit navn er Ole Kenneth Nielsen, Institut for Miljøvidenskab, hvor jeg leder arbejdet med de nationale emissionsopgørelser, som rapporteres til EU og FN, og som ligger til grund for vurdering af måleopfyldelse, både nationalt og internationalt. Så har vi Peter Lund. Ja, godmorgen. Peter Lund, Institut for Husdyr- og Veterinærvidenskab, hvor jeg er professor og sektionsleder, og jeg kan svare på spørgsmål relateret til kvægsproduktion af enterisk metan og foderadditiver. Tak for det. Vi har Lea Ellegaard Jensen. Ja, godmorgen. Jeg hedder Lea Ellegaard Jensen. Jeg er på Institut for Miljøvidenskab, og jeg er også mikrobiolog. Og vi kigger på effekter af især de her nitrifikationshæmmer, sideeffekter for miljøet og mikrobiomet. Tak for det. Vi har Lars Elsgaard. Ja, godmorgen. Jeg hedder Lars Elsgaard og er professor i mikrobiel økologi ved Institut for Agroøkologi og arbejder med mikroorganismernes rolle i omsætning af kulstof og kvælstof i dyrkede jorder, og har i den forbindelse lavet nogle målinger på udledninger af drivhusgasser fra organisk rige jorder, men har også nogle aktiviteter i gang med at
planlægge forsøg i forhold til at karakterisere længerevarende effekter af biokul i dansk landbrugsjord. Tak for det. Endelig har vi Søren O. Petersen. Ja, godmorgen. Søren O. Petersen. Jeg er professor ved Institut for Agroøkologi og arbejder med lattergas og metanemission fra jord- og gødningsmiljøer og arbejder med forskellige virkemidler, blandt andet nitrifikationshæmmere i relation til lattergasemission. Tak for det, Søren. Ja, det var vores lille panel. Vi har altså også en række andre forskere, der deltager i mødet her, og panelet her har jo mulighed for at henvise til nogle af dem, hvis der skulle være noget, hvor det er relevant. Men nu vil jeg sådan set åbne for, at I kan stille spørgsmål, men i den forbindelse vil jeg lige bede om, at I, når I stiller spørgsmål, at I så lige fortæller, hvem I er, og hvor I kommer fra, og derefter stiller spørgsmålet. Det er også af hensyn til den optagelse, vi har kørende. Har vi nogle spørgsmål, der er kommet op? Se, vi har. Der er måske slet ikke nogen, der vil komme på banen her. Jo, nu kom der noget fra Emil Dalsgaard Hansen. Tak for det. Mit navn er Emil Dalsgaard, og jeg arbejder for DACOFO, som er de danske grund- og foderstoffers fællesforening. Og tak for et fint stykke arbejde. Jeg har siddet og læst lidt i det. Mit spørgsmål det går på det her med afgiften på gødning og specifikt emissionsfaktorerne. Der kommer jo der er kommet en ny artikel fra Aarhus Universitet omkring emissionsfaktorerne af forskellige typer af gødning. Og måske I har en lille smule mulighed for at kommentere lidt ind på det her, hvordan det vil påvirke en eventuelt afgift. Jeg tænker især under, hvis at en mineralskødning, den lige pludselig får en lavere emissionsfaktor end gylde, hvordan det så vil stille, om I har nogen kommentar til det. Tak. Generelt vil vi ikke gå ind i sådan en mere politiske del af det, men holde os til den tekniske del, men det er der også en del af de spørgsmål, der handler om. Jeg ved ikke, er det noget for dig, Anders, at gå ind i det spørgsmål? Hvis det er emissionsfaktorer i relation til marken, det lyder lidt som om det er, så tror jeg måske, jeg vil sende over til Søren. Okay. Hvis det er det spørgsmålet går på. Jamen det er det. Det jeg tænker på, det er, altså hvis vi får nogle nye emissionsfaktorer, der bliver skrevet ind i denne her nationale opgørelse over klimagasser, så vil der jo på et eller andet tidspunkt ske en eller anden forskydning mellem emissionerne fra marken, der har fået husdyrskødninger mod en mineralskødning. Og hvordan I ser det på et teknisk plan, og selvfølgelig ikke et politisk plan. Det er fint. Søren, du er muted, Søren. Undskyld. Jamen det er rigtigt. Vi har lavet undersøgelser af lattergasemission fra forskellige jordtyper, lokaliteter i Danmark, og har fundet en signifikant forskel i emissionen på emissionen af lattergas i forårsperioden fra en række forskellige handels- og husdyrgødninger. Så det er specielt interessant, fordi det er nogle tendenser, som er lidt forskellige fra det, som en global analyse af emissioner fra handels- og husdyrgødning tyder på. Men det er stadig et begrænset datamateriale, og vi ser også ud i vores nærområde, Tyskland, Holland, Storbritannien, efter undersøgelser, som kan sammenlignes med vores, og det arbejde, der er i gang nu for at se, om man kan konsolidere de forskelle, vi ser. Men det er en stort. Jeg vil gerne også sende ordet videre til Ole Kenneth, som sidder med den nationale opgørelse, han kan forklare, hvad det er, der ligesom er, hvilke barrierer der er, eller hvad kraven er til, at man kan begynde at tænke på at adoptere nationale emissionsfaktorer. Ja, tak. Det godt kommentere. Ja. Jo, selvfølgelig. Ja, altså det er jo, når der skal bruges nationale emissionsfaktorer, så er der krav om, at de skal være grundigt dokumenteret, og man skal kunne gå rede for, at de er repræsentative. Og der er det jo sådan, at der er en stor variabilitet i resultaterne, som stiller krav til, at der er flere målinger, og vi kan forklare, som Søren siger, hvorfor at vi ser et andet billede i Danmark, end det, der er rapporteret globalt i IPCC's retningslinjer. Og der er en masse projekter i gang i øjeblikket, som vil give yderligere måleresultater til rådighed. Så det er vores forventning, at vi vil nå frem til nationale emissionsfaktorer. Jeg kan ikke sætte en præcis dato på, hvornår
hvornår det lige bliver, men det er selvfølgelig noget, som vi følger tæt og venter på resultatet af en række forsøg bliver publiceret, så det kan komme med i de nationale emissionsopgørelser. Tak for det. Må jeg lige knytte en kommentar til det, måske, fordi hvis man nu kunne relatere det tilbage til noget af det spørgsmål, jeg gik på, ikke? Fordi hvis vi kommer til at ændre på de her emissionsfaktorer fra forskellige gødningstyper eller forskellige afgrøder, eller hvad ved jeg, så rykker det jo lidt på, så vil det rykke lidt på omkostningseffektiviteten på nogle af de tiltag, blandt andet på nitrifikationshæmmer. Altså, hvor er det mest omkostningseffektivt, optimalt, så at sige, at bruge dem hen. Men det kræver som også Ole Kenneth og Søren siger, at vi så har en god dokumentation for de forskelle, der måtte være. Og vi får selvfølgelig også brug for så at kunne dokumentere, at nitrifikationshæmmer, eller hvad det nu måtte være, virker så godt, især de steder, hvor vi har forventer at have de høje emissioner. Tak for den knyttede kommentar, Jørgen. Jeg ved ikke, har vi nogle andre spørgsmål fra vores deltagere her? Jeg kan sådan set ikke se nogen umiddelbart. Der er et spørgsmål i chatten. Okay, så skal jeg lige åbne chatten en gang. Her. Om vi kan sige noget om, hvad de opdaterede lavbundskort har haft af betydning for Svarerudvalgets anbefalinger. Og hvem kan vi sætte på den? Var det noget for dig, Lars? Det er jo nok ikke, vi kender jo ikke deres beregningsmodeller og så videre, men altså det er jo noget af det, de har brugt tid på i hvert fald at indarbejde i det, de så er kommet med. Men hvordan det har påvirket det har jeg sådan set ikke rigtig indsigt i. Nej, man kan sige, vi har jo ikke været en del af udvalget, så vi har jo ikke vidst, hvordan de ligesom har valgt de enkelte parametre og de modeller, der er sat sammen, har vi jo heller ikke haft nogen indflydelse på. Er der nogen sådan, jeg ved ikke, Lasse, har du nogen yderligere kommentarer at sætte på dit spørgsmål? Nej, det har jeg ikke. Nej. Okay. Har vi nogen yderligere spørgsmål til panelet her? Så vi får en deltager mere her. Jeg synes ikke rigtigt at være tilfældet. Der er ikke en helt stor spørgelyst i dag, men det er jo også helt i orden. Altså. Jeg ved ikke, om der er nogen af de nytilkommende, der har nogle spørgsmål. Jeg har dukket et par stykker mere op her på det andet sidste. Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, Jørgen, har du nogle ting, du sådan vil knytte til sådan et generelt område? Altså, vi har jo snakket lidt om de udfordringer, der er generelt med at arbejde med det her område. Også i forhold til ressourcer, for eksempel. Ja, men altså, udfordringen er jo sådan set, tænker jeg, mangfoldige. Når det handler om at få de her tiltag og virkemidler bragt ud, kan man sige, i virkeligheden. Svarerudvalget har haft fokus på afgifter, og det har jo ligget i opdraget til dem i virkeligheden. Det man skal være opmærksom på, tror jeg, er, at i virkelighedens verden, ikke, så er der, hvis man skal lave en grøn omstilling af landbruget, hvor vi får reduceret udledningerne uden totalt at fjerne produktionen. Meget store udfordringer i forhold til, at vi både kan opgøre udledningerne både korrekt og retvisende osv., og det var blandt andet noget af det, der jo også kom spørgsmål til Søren der om emissionsfaktorer for lattergas. Selvom vi måtte komme til nogle nye emissioner for lattergas, så er vi ikke færdige med det, fordi vi ved, at der er en meget, meget stor variation, for eksempel i lattergasudledninger, i tid og rum osv., som ikke dækkes af emissionsfaktorer. Så i virkeligheden er der brug for at udvikle yderligere, så vi får en bedre forståelse af det, og vi også kan inddrage det bedre, og dermed skabe et bedre managementgrundlag for
for den enkelte landmand. Der er simpelthen brug for forskning og innovation osv., hvis det her skal kunne lykkes. Sådan set ikke kun i en dansk, men også i en global kontekst. Så er der et andet problemstilling, jeg også gerne lige vil fremhæve. Det handler om barrierer for at tage teknologier i brug. Og på en række områder, så handler det om sideeffekter. Er der mulige negative miljø, sundhedsmæssige, økologiske, hvad ved jeg, sideeffekter af de her teknologier? Det er selvfølgelig afgørende, at de er ordentligt afklaret, inden man tager tingene i brug. På den anden side, så har vi jo en udfordring i virkeligheden i sammenhængen her, er, at vi jo samtidig også gerne skulle beskytte klimaet. Så der bliver nogle afvejninger i det her, og der er virkelig brug for en massiv øget forsknings- og innovationsindsats, hvis det her skal kunne lykkes. Jeg synes, Svarerudvalget fik sagt meget godt Michael Svarer fik sagt meget godt i fremlæggelsen, at det her er baseret på de bedst mulige tilgængelige data, men vi ved jo også, at der er data, der ændrer sig. Altså vi bliver hele tiden klogere på det her område, og det vil sige, at der vil være parametre og data i grundlaget her, som vil ændre sig i løbet af de kommende år. Det tror jeg simpelthen jo også, at Svarerudvalget oplevede undervejs, blandt andet med lavbundskortet. Så det var måske i virkeligheden et rigtig godt lærestykke, der også kom ind i rapporten. Jeg kan se, der i chatten er kommet et spørgsmål fra Liv. Jeg ved ikke, om hun selv vil fremføre det. Er du på, Liv? Ellers så læser jeg det højt. Spørgsmålet i chatten siger, kan I sige noget om usikkerheden i reduktionsmankoen, som hele sagen om opdatering af lavbundsjordkortet viste? Hvor meget kan vi forvente, at mankoen svinger med ændringer i emissionsfaktorer og fremskrivninger? Og jeg ved ikke, altså generelt så må vi jo sige, vi kan jo ikke sige noget om de ting, vi ikke har offentliggjort endnu. Der er noget forskning, der pågår i øjeblikket. Jeg ved ikke, Ole Kenneth, vil du knytte et par ord på den del? Jamen, det kan jeg godt. Og det kan jo gå begge veje. Altså det der er, vi bliver kontinuerligt klogere, og når vi gør det, så har vi i forbindelse med de nationale emissionsopgørelser en forpligtelse til at sikre, at vi har en konsistent tidsserie fra 1990 og frem efter. Og det vil sige, at når vi bliver klogere, så skal vi ind og vurdere, om den nye viden er generelt for hele tidsserien, eller om det er resultatet af, at der er sket nogle ændringer, enten i praksis eller andet, som gør, at det er anderledes. Så den vurdering foretager vi løbende, når vi bliver klogere og sikrer, at vi har en så konsistent tidsserie som muligt. Og det betyder, at ændringerne kan både gå opad, og de kan gå nedad. Og det kan jo ske, at det påvirker mere tilbage i tiden, end det påvirker de senere år, og omvendt. Så derfor kan man ikke give noget entydigt svar på, om de ændringer, der kommer som resultat af ny viden, om det vil påvirke mankoen den ene vej eller den anden vej. Det afhænger af de konkrete situationer, og som Ole sagde, så ved vi jo ikke på forhånd, hvad forskningen kommer til at vise. Så vi bliver klogere i løbet af i år. Det er sådan nogenlunde det, vi kan sige. Der kommer nogle opdateringer på de her ting. Det er der sagt tak i chatten, så det er fint. Er der nogen yderligere spørgsmål og kommentarer? Jeg ved ikke, om der er nogen af paneldeltagerne, som har lyst til at give en kommentar med på vejen, inden vi lukker af. Det ser heller ikke rigtig ud til at være tilfældet. Men så må vi sige, at vi, som jeg var inde på før, der er datagrundlag i det her arbejde, som vil ændre sig i de kommende år, og noget vil ændre sig i de kommende måneder. Vi arbejder hele tiden på at blive klogere, og vi sætter pris på, at Michael Svarerudvalget har valgt at bruge det bedst tilgængelige data, det de nu har kunnet, der ligger til rådighed på nuværende tidspunkt. Men vi ved også, at der er parametre og data, der vil ændre sig i de kommende år og kommende måneder. Vi arbejder hårdt på at blive klogere på det her område. Det er noget, der sker løbende, og vi opdaterer i takt med, at vi får ny information, som vi kan stille til rådighed på området. Nu kommer der så med en mere med.
Er der nogen af de sidst tilkommende, som har nogle spørgsmål? Fordi vi er lidt tyndt belagt med yderligere spørgsmål. Der er et spørgsmål i chatten. Er der et mere i chatten? Okay, ja, det er rigtigt. Kan I sige noget om datagrundlaget for at lave bedriftsopgørelser? Okay. Hvem stiller spørgsmål? Skal vi lige høre det? Fremgår ikke. Jeg tror, det er det samme, så det er jo, Liv. Det er Liv igen. Liv Lillevang fra Ingeniøren. Ja, altså jeg kan måske starte, og så kan Jørgen. Ja. Det er jo noget arbejde, der pågår rigtig meget, kan man sige. Og der er rigtig mange projekter i gang for at tilvejebringe mere præcise data på bedriftsniveau. Altså man kan sige, at vi har jo i den nationale opgørelse allerede en lang række data, som baserer sig på oplysninger direkte for bedrifter. Men det er klart, at vi regner på et nationalt plan. Vi regner ikke hver bedrift separat. Så det er klart, der er en række forskningsprojekter i gang, målrettet og tilvejebringe bedre og mere præcise data på bedriftsniveau. Men Jørgen, det kan være, at du vil knytte ja, fordi det der jo sådan set ligger i det for nuværende, og også den nationale opgørelse, som Ole Kent refererer til, er jo baseret på aggregerede data og på generelle, typisk emissionsfaktorer, der er brugt til det. Og dermed afspejler de opgørelser i for ringe grad den variation, der er ude i virkeligheden. Og det er jo det at arbejde med den variation mellem bedrifter og inden for bedrifter og så videre, afhængig af jord- og gødningstyper, hvilke dyr man har, om dyrene står inde og ude, og hvordan man håndterer gylde og hvad ved jeg. At arbejde med det med henblik på at få emissionerne ned. Det skulle selvfølgelig også i sidste ende også gerne kunne afspejle sig i emissionsopgørelser på både bedrift og nationalt niveau. Det er en meget, meget stor opgave, det der. Og der er igangsat projekter faktisk i flere forskningsprogrammer udmøntet fra Landbrugsstyrelsen. Og der er endnu flere, der går i gang nu på det. Det kommer til at tage noget tid, fordi det gør forskning jo, for at få det der bedre og mere differentieret billede på plads. I mellemtiden arbejdes der også i Landbrugsstyrelsen med bidrag også fra Aarhus Universitet, med at få afklaret, hvad er det for elementer, der så kan indgå i sådan en bedriftsopgørelses ting. Det er også et arbejde, der er sat i gang. Og i virkeligheden tænker jeg jo, at de her, lidt afhængig af ikke, hvad man også måtte finde ud af, når det nu handler til, hvordan man regulerer det her, og hvornår det måtte blive, så må de bedriftsopgørelser blive mere eller mindre detaljeret. For nuværende har vi i virkeligheden ikke vi har ikke det nødvendige grundlag for den der differentiering og detaljering mellem bedrifter og bedriftstyper osv., som vi gerne ville. Det afhænger af, at vi får både den igangsatte forskning, men også yderligere forskning fremadrettet på plads. Tak for den kommentar, Jørgen. Ikke det er dit spørgsmål, Liv. Jeg siger tak for det. Så fik vi yderligere en deltager. Der kommer hele tiden nye folk til. Er der nogen af de sidst tilkommende, som måtte have et spørgsmål, de kunne tænke sig at stille? Ikke den helt store spørgelyst. Okay. Jamen, ja, og så afrundende. Vi kan se, at vi har fået lidt spørgsmål til emissionsfaktorer relateret til bedrifter. Vi har fået lidt spørgsmål omkring lavbundsjord. Og vi har også været lidt inde på betydningen for de nationale emissionsopgørelser af det arbejde, vi gør. Vi har været lidt inde på, at vi har nogle ressourcemæssige ting, vi arbejder hele tiden på at blive klogere, og vi kommer hele tiden med nye data, det hvor det er muligt. Og nu kommer der lige et spørgsmål mere i chatten her. Helle Borum. Bliver afgiften på husdyr
husdyrgødning og mineralsk gødning beregnet ud fra bedriftens gødningsregnskab. Det er Helle Borum fra Vestjysk Landbrugforening, der spørger. Det kan vi jo grundlæggende ikke svare på. Det tænker jeg jo er en ting, der måtte ligge i de respektive styrelser. Er der nogen andre, der har lyst til også at knytte en kommentar på der? Nej, det synes jeg ikke rigtig at være tilfældet. Men det er jo helt rigtigt. Vi kan jo ikke gætte på, hvordan tingene kommer til at se ud i den her sammenhæng. Sådan er det jo. Og vi har selvfølgelig heller ikke nogen sådan holdning til, hvordan det bør gøres. Det er jo nogle gange politisk, hvad der kommer til at ske på den front. Godt. Jamen, hvis der ikke er yderligere spørgsmål, vi kan lige give folk en sidste chance her. Er der nogen, der har lyst til at komme på banen, så skriv i chatten med det samme, eller række en hånd op, eller gå direkte ind. Jo, der kom lige en kommentar her fra Anne. Ja, jeg vil jo dreje det over på det felt, jeg har forstand på, nemlig sideeffekter eller effekter på miljøet eller jordens eller menneskets sundhed, hvor vi også hele tiden bliver klogere igennem vores forskning. Og når vi så er blevet klogere, så støder vi jo nogle gange på, at der er nogle bekendtgørelser eller lovgivninger, eller der skal ændres, før det kan ligesom bredes ud. Det gælder både for biokul og også for nitrifikationshæmmere. Så selvom vi har viden og gerne vil følge op på det, så er der noget lovgivning, der skal laves om, både på nationalt og på EU-niveau. Og det kan jo nogle gange så forsinke det yderligere. Det var bare en kommentar. Ja, men det er fint. Jeg har jo også et par gange sagt til panelet, at de er meget velkomne til at lige at komme med en kommentar ind på noget af det, de arbejder med. Er der nogen af de øvrige paneldeltagere, som har lyst til lige at knytte en kommentar på her? Det ser ikke rigtig ud til at være tilfældet. Har vi nogen yderligere spørgsmål i chat eller hånd? Jeg kan ikke se nogen, der ligesom har markeret. Så tror jeg sådan set, vi vil runde af og så sige tak for jeres deltagelse. Vi har haft 60 deltagere, så der har jo lige været en del mennesker på her. Spørgelysten har ikke været voldsom, men jeg synes, vi har haft nogle korte, gode dialoger her omkring emnet. Og I er selvfølgelig velkommen til at vende tilbage, men ideen var jo netop at give jer en chance for at samle her og komme med nogle kommentarer og spørgsmål. Så tak for jeres deltagelse. Fortsat god dag til jer alle sammen. Og tak til panelet. Hej igen. Tak for i dag.